Vi skal have installeret WordPress, men hvor starter vi henne? Hvad skal vi gøre? Ja, det er mig, der river mig i det hår, jeg ikke har. Hej og velkommen til VP Tutorials. Mit navn er Dennis. Jeg har arbejdet med WordPress i over 12 år, så jeg ved lidt om det hele, men jeg er dog ikke udvikler. I dag der skal vi se lidt på, hvordan vi installerer WordPress, og der er det vigtigt lige at skelne mellem de to versioner, der er. Der er WordPress.com, som er en service, du køber, og så er der WordPress.org, det er den, vi kigger på i dag. Det er, hvor du selv henter systemet og selv kan styre det hele uden nogen begrænsninger. Så vi skal starte med at have hentet WordPress, så vi hopper lige ind i computeren en gang her. Det, der skal ske, det jeg synes, der er nemmest, det er at søge på WordPress dansk. Så får vi nogle forskellige resultater, og vi kan hoppe ind på den første her, på da.wordpress.org. Og så scroller vi bare lidt ned og siger, at vi vil hente den nyeste version af WordPress, så når vi gør det, så får vi det ned på computeren. Det vi får ned, det er simpelthen sådan en fil her, en zip-fil. Og det er bare en fil, der er pakket sammen, så det fylder mindst muligt. Der skal man lige have et program. Jeg har det, der hedder WinRAR. Man kan også bruge Windows indbygget system til det. Men jeg højreklikker, og jeg siger extract here. Og så pakker den ligesom det hele ud. Fordi jeg er lige nødt til at pakke det ud, inden at jeg lægger det op på min webserver. Når vi pakker den ud, så får vi en mappe, der hedder WordPress, og inde i den mappe, der ligger så alle de filer, vi skal have lagt op. Det er simpelthen WordPress-filerne, eller core-filerne, om man vil. For at lægge dem op på webserveren, så skal vi bruge et FTP-program, et File Transfer Protocol-program, og jeg kan rigtig godt lide, det hedder FileZilla. Og hvis vi prøver at hoppe over i FileZilla en gang, så skal man selvfølgelig lige connecte til sin server, og der skal man lige bruge en adresse, man skal connecte på, man skal bruge et brugernavn, man skal bruge en adgangskode, og alt det her, det kan man altså få fra sin hjemmeside host. Det har man typisk fået tilsendt, når man har oprettet den. Det man så simpelthen gør, det er, at man finder den mappe over på serveren, man skal lægge det i. I det her tilfælde, der laver jeg et subdomæne til min wp-tutorials.dk, som hedder dev, og nu har jeg snydt lidt og trykket alle filerne over, men så går man simpelthen bare ind i sin mappe, hvor filerne ligger. Det var inde i WordPress-mappen, der ligger alle filerne. Markerer dem alle sammen og trækker dem over her. Når alle filerne er uploadet, så skal vi i gang med selve installationen, og til det der skal vi lige bruge adressen, hvor databasen ligger. Der er typisk en database med til det webhotel, og det har du sikkert også fået at vide i en mail. Det samme med brugernavnet til den database, og ikke mindst koden til den database, og så hvad selve databasen hedder. Det skal vi nemlig bruge lige om 2 sekunder, når vi hopper over på selve sitet. Vi går simpelthen bare direkte til den side, hvor vi har lagt det op. Her i det her tilfælde var det dev.wp-tutorials.dk. Den siger også til mig, okay, jeg skal lige have de her ting klar, så det har vi klar. Vi starter. Og så er det simpelthen bare lige at udfylde det hele her. Det vigtige her, det er, hvis man vil køre flere installationer af WordPress på det samme webhotel, så er det meget vigtigt, at man lige kigger på tabelpræfiks. Det er sådan, der kan godt køre flere WordPress-systemer på den samme database. Men hvis man vil gøre det, så skal man simpelthen sørge for, at WordPress site 1, den hedder wp1 underscore, og WordPress site 2, den hedder wp2 underscore, eller tilsvarende i tabelpræfiks. Men vi har udfyldt det nu, og vi trykker send. Jeg gider ikke at gemme alle de her ting. Det ved jeg godt, hvad det er. Så den siger, at vi har klaret os igennem den første del af installationen, så nu kan den kommunikere med databasen, så hvis du er klar, så kører installationen. Godt. Så skal jeg vælge en sidetitel, og den her, den kan for eksempel hedde test af WordPress, og mit brugernavn. En lille tip her er, lad være med at kalde den admin. Den kunne for eksempel hedde Dennis, bare rolig, jeg ændrer den bagefter. En adgangskode, den ændrer jeg også bagefter, men man skal selvfølgelig vælge en adgangskode, og lige for nemhedens skyld, der kalder jeg den test 123 og et udråbstegn. Jeg bekræfter lige, at jeg gerne vil bruge en svag adgangskode. Som sagt, jeg ændrer den lige bagefter. Sørg selvfølgelig for at bruge en sikker adgangskode. Det er bare lige for eksemplets skyld her. Og så skal vi have en mail på, og den smider vi ind her. Og en vigtig ting, synes jeg, når man opretter et WordPress-site, så har man ikke lyst til at Google og andre søgemaskiner kommer ind og henter hele herligheden ud og lægger det til frit skue på nettet, så jeg beder lige søgemaskinerne om ikke at indeksere det her websted. Det skal man bare lige huske at slå fra igen, når man nu går live. Jeg trykker installere WordPress, og så er vi simpelthen klar. Så nu kan vi logge ind.
med valgte brugernavn og adgangskode, og så er vi simpelthen klar. Sådan installerer du WordPress. Der skal ikke så meget til. Det går lynhurtigt. Så hvis du har spørgsmål til det, du lige har set, så skyd løs hernede i kommentarerne. Har du andre spørgsmål, du gerne vil have svar på, så skriv også en kommentar, så kan det være, at jeg tager dit spørgsmål op. Jeg håber, du vil like, jeg håber, du vil subscribe og gøre det hele. Vi ses igen en anden gang. Tak for nu.